Så jeg vil tilbringe natten med, her er mit ansigt før, så vi vil huske godt de linjer der, okay, øjnene her. Og her er, hvad det giver i forhold til min hud før. Nu går vi i gang. Den kendte kollagenmaske, som jeg har brugt før. Åh Gud, jeg havde glemt, hvor skønt det føles. Du kan lade den sidde i 4 timer eller hele natten. Jeg sætter den på og vil sove med den. Første gang var wow, og jeg lod den kun sidde i 4 timer. Vi ses i morgen. Jeg bruger de 3 små stykker fra masken til mine læber og tilføjer et lag omkring mine øjne. Jeg vil ikke lade det sidde hele natten på læberne, men vi ser. Klokken er nu 23 minutter over 11, så jeg vil gå i seng. Du kan se, at min hud har absorberet produktet. Jeg har stadig de små indhak, også på læberne. Godnat. Hej piger, jeg har taget den del af, jeg havde på mine læber for at tale med jer. Det er 37 minutter over 7. Masken sidder stadig på. Min hud har fuldstændig optaget kollagenet. Jeg rejser mig, og så tager vi den med. Nå, nu har I mig under sengen. Det er virkelig. Lad os gå. Det har virkelig en effekt. Som en anden hud. Så kig mit pandeområde. Fyldt. Forsvundet. Her kan I huske, jeg viste jer mine nasogenian-linjer, før jeg gik i seng. Forsvundet. Og se min øjenkontur. Det er fantastisk. Og her. Opfyldt. Hvordan huden bliver fyldigere. Det er virkelig utroligt. Man vågner op med en hud, som om man har mistet 10 år. Det er fantastisk. Og så. Alt er blevet på plads. Selv de små stykker, jeg har tilføjet, kan jeg ikke engang tage af. Alt er blevet på plads. Det har virkelig gjort godt for min øjenkontur. Jeg har fjernet det lille stykke, jeg havde på læberne, fordi jeg blev tørstig i løbet af natten, men ellers holdt det. Og se, hvordan det har fyldt her. Ser I det? Kanten af mine læber, som jeg normalt ikke har. Utroligt. Og som I kan se, har min hud absorberet alt produktet. Det var hvidt i starten, der var alt kollagen indeni. Min hud har absorberet alt kollagen. Det er virkelig blevet på plads. Det er helt tydeligt, at det ikke har ændret sig, som I kan se. Jeg har sovet med det, men uden nogen vanskeligheder. Og jeg vågner op med en hud, der er mere fyldig end nogensinde. Virkelig. Så I kan gøre det en gang om ugen. Der er 4 i kassen. Referencen er den lille orange kurv. Jeg lader jer abonnere, skrive en kommentar, og jeg vil gå hen og drikke min kaffe. Med min unge hud vil jeg drikke min kaffe.